Det er jo os, der sætter rammerne for, at tingene bliver en succes. Jo bedre vi bliver til vores arbejde, jo bedre oplevelser for vores kunder og vores gæster også. Jeg hedder Lone, og jeg er projektleder i Arena Nord, og jeg er uddannet service- og oplevelsesøkonom. Arena Nord, det er et kulturkonference- og sportssted i Vendsyssel, faktisk det største nord for fjorden. Som person er jeg et to-do-menneske, så jeg nyder rigtig meget det der med at ligesom få en opgave, eller selv opfinde en opgave, og så udføre den, nå i mål med noget. Så der er en hulens masse grej, der er ved at blive gjort klar til et arrangement, vi skal have her i foråret. Og jeg sidder herovre og har hånd i hanke med arrangementerne og systemerne. Lige pt. Så er jeg faktisk ved at klargøre det, at vi gerne vil lege baner ud til private, sådan at man kan komme op og lege en sportshal. Jeg synes, uddannelsen ligger enormt stor vægt på, at man får kendskab til nogle organisationer i branchen. Man er rigtig meget ude at besøge forskellige typer af organisationer, så man bliver mere bevidst om, hvad det kan være, man kan komme til at arbejde med. Og det synes jeg er klart en positiv faktor i uddannelsen, at der er rigtig meget virkelighedsnær praksis, også hvor man arbejder med cases. Når vi har sådan en kulturproduktion her, så er det også som projektleder, der binder informationerne sammen. De har nogle tekniske specifikationer, de har nogle ankomster og noget koordinering, som vi samler og videregiver til vores drift. Det er også en koordinering mellem vores markedsføring og billetkontor, som vi samler informationer omkring, og hvordan skal vi udforme salen baseret på det salg, der nu er foregået. Det er den rigtige stilling for mig, fordi jeg selv får lov til at forme det, jeg laver, påvirke, hvilken retning både arrangementer og jeg selv bevæger mig i udviklingsmæssigt. Og det synes jeg er en kæmpe gevinst i vores branche.